Hej, vi er i fuld gang med at lave lyde efterarbejde på Skammers Datter, og lige nu laver vi eftersynk, det vil sige, at man har alle skuespillerne inde og laver flere lyde til billederne fra optagelserne, alle mulige supplerende lyde, som man ikke fik på, på filmoptagelserne. Og lige i dag har jeg Rebecca inde, som spiller Dina, og hun skal blandt andet hoste, fordi hun er været fanget i en forfærdelig brand. Og så træk vejret.